så godt. Kan jeg lave et bad? Så skal det altså være hurtigt. Selvfølgelig. En blot 16-årig pige blev i morges fundet i en trappeopgang på Amager. Den unge kvinde var blevet dårlig efter en fest, men nåede aldrig hele vejen. Den unge kvinde har været udsat for et såkaldt drug rape. Hun har det under omstændighederne godt. Der er ingen mistænkelse. Helle? Det er skrækkeligt af alle de voldtægter, vi hører om nogle dage. Det vil være weekend, eller faktisk hver dag. Skat. Jo. Hvor du skal hen i aften, Anne? Bare hen til Mille. Hende fra klassen? Jeps. Okay. Peter holder også fest i aften. Nå, så er du måske heller ikke hjemme i aften. Ha! Anne. Mikkel? Jeg skal fandme ikke ned til Peter. Det var godt, Mikkel. Nej, du skulle nødig lave noget socialt. Anne. Undskyld. Og der var nu også mere tøser, end jeg tænkte på. Hvorfor det? Ja, hvorfor det? Anne, det siger jeg dig. Du tager altså ikke ned til Peter. Han er en virkelig skidt fyr. Jeg kan godt huske dengang, han kom sammen med naboens pige, Natalie. Han er altså en skidt fyr. Vi går ind og gør os klar. Anne, hørte du, hvad han sagde? Ja, mor, men det var naboen. Hvad med den her? Ja, den er fed. Meget, men var det ikke den, man får score her? Og det mener du ikke, jeg kan i den her? Hvad så med den her? Ej, tag den pink. Den er bedre på før. Hey, den her. Hvad med den her? Ja, den er fed. Ej, men var det ikke, når man får score her? Hvad det mener du ikke, jeg kan i den her? Så skat, jeg kunne score, om jeg så kun havde en sort sæk over hovedet. Er det en udfordring? Hvem kommer egentlig i aften? Jeg ved det faktisk ikke. Peter, selvfølgelig. Ja, surprise. Og måske hans venner fra København. Nå, en djævel. Hvad med den her? Ja, ej, men man tager lige en blok, eller den her. Den her. Ja. Jeg tager den hårdt.
Hold nu op. Hvad? Hvorfor sagde du ikke bare til mor, at jeg tager hen til Peter? Jeg skal også hen til Mille. Hold nu op. Hvad? Du så selv, hvad der skete med Natalie. Det var Natalie. Hun er klam. Og hvorfor er det anderledes med dig? Fordi Anne ikke er klam. Han kan rent faktisk godt lide mig. Slip mig. Du er bare for dum, hvis vi tager dig hen. Jamen, så kald mig idiot. Så det virker unaturligt, at man gør sådan noget. Hvor er Camilla? Nå. Ja, rigtig heldig. Og man skal have noget mere at drikke. Ja. Jeg er ikke med på de der shots eller så der. Lige en kop te er heller ikke lige. Det kan jeg også. Det tror jeg nok, så er det bare mere til dem jo. Ja. Og det sætter de nok pris på. Kom nu. De er ulækre. Ja. Skål lige det. Hvad fik det? Skål. Halløj, de damer. Hej, hej. Hej. Skrid. Nej, det synes jeg bestemt heller ikke. Det er livets rigtig godt. Ja, det synes jeg virkelig er. Det kan jeg, tror jeg, alle de har prøvet med hans liv. Jeg tror bare, at når vi engang er kommet til hængerne efter det. Ja, men altså. Nej, altså. Jeg synes ikke, at det er helt enkelt skal. Tæller du sammen, skvat. Er det nu?
Anna! Anna, hvad er der sket? Nej, Anna. Nej, Anna. Fuck nu, kom nu. Nej. Hallo, jeg skal bruge noget hjælp. Min søster. Anna! Left all alone, nothing about myself, with broken thoughts, feelings overwhelm me sitting here. The water runs down my face, I can't live anymore, my heart is replaced. Call me an idiot, call me a saint, I promise I won't do things like this again. No, call me an idiot, call me a saint, I promise I won't do things like this again. He seemed so nice, it was a surprise when he walked with me outside. I looked into his eyes, I could see he didn't want to do the same things like me. Call me an idiot, call me a saint, I promise I won't do things like this again. No, call me an idiot, call me a saint, I promise I won't do things like this again.